Great Omar to come up here and play with us, ladies and gentlemen. Y'all put your hands together and see if he's ready. We sure miss him. I can't hardly really play with him sitting over there. Og Ken, han sidder og han sad der, det gør han ikke mere. Det ved jeg sgu ikke, hvor han er bedre, ikke så? Okay. Han var lige før. Hvor sidder han? Har I set lige der, ja? Okay. Per, han sidder i den. Okay. Der er nogen, der har god plads. Ja, der er nogen, der kan. Jeg prøver at få på bare at tage en stol, så smager jeg foran. Altså, vi har en ledig. Lige bare ved her, der. Så den kan du godt håbe. Ja. Nu skal jeg skal lige se ham på manden. Okay. Godt. Nej, jeg skal tilbage.